Okay, guys, vi skal lige vælge en Red Bull her. Vi tager hvid Red Bull. Don't mind, jeg har så beskidte fingre. Vi tager hvid Red Bull. Jeg har lige skiftet kæde på en cykel, men ja, vi tager en hvide Red Bull. Min tur, guys. Vi laver sådan en ting med gæt hvilken Red Bull. Vi må vælge hver, inden vi vil. Det er den her. Alright, guys. Ja, jeg viste bare igennem glasset. Nå. Hey guys, nu er min tur. Og jeg vælger 100% den her. Det er den bedste. No joke. Det er den bedste. Den vælger jeg. Okay, guys, vi skal alle sammen gætte. Hvilken en tror jeg har valgt? Så Julie tror jeg har valgt The Ice Edition. Har du smagt den her? Og Mikkel, han tror jeg har valgt Lime. Man behøver ikke have smagt den, man skal bare vælge en smag. Ja. Ej, det vidste jeg sgu ikke. Der er mange af dem, jeg ikke har smagt. Nå, hvad valgte du? Det får I ikke at vide endnu. Eller jo, det kan I faktisk godt. Hvem tror I var tættest på? Hvad tror du, Mikkel? Nej. Jeg valgte Yellow. Jeg valgte Mikkels præcise gæt. Hun valgte den gule. Fordi jeg ville have en, jeg vidste, du ville gå direkte hen. Hun valgte The Ice. Hun valgte The Ice. Gul. Okay. Fordi The Ice og Original, det er den ene. Okay, hvad tror I så, jeg har valgt? Jeg tror måske... Honest? Jeg tror faktisk måske, du har valgt den her også. Okay, så Mercedes tror gul. Hvad tror du? Jamen, nu ved jeg, at Mercedes får den her med. Det er muligt, han har valgt pink. Han siger jo, det er hans yndlings. Men Altså, honest, jeg gætter bare på Der er den. engang en pink. Honestly, guys, det der er min yndlings. Men Men han kunne også godt have valgt den der, som han valgte sådan i dag. ja, hvad tror du, jeg har valgt? Jeg tror, det har været... Nu siger jeg bare den der. Så siger jeg Okay, Julie tror den her. Mercedes tror tror den yellow. gule. Jeg har valgt hvid. Nå, Det så er ingen af os. det er Loki. Nu skal vi gætte på Julie. Ja, okay. Så Julie, hun skal vælge en, som... Hun troede jo, at det var noget, man skulle have valgt en, som man har smagt. Så jeg føler, hun har valgt hvid. For hun siger, at hvid og The Ice Edition, det er hendes yndlings. Jeg ved, hun har smagt den her, så det er den, jeg vælger. Hvad for en har du valgt? Hun har vitterligt lige sagt nede på skolen. Den pinke, den smager ass. Hun har smagt den. Nå. Hun valgte Okay, så jeg sagde... Så teknisk set har Mikkel vel vundet, fordi han var den eneste, der gættede den smag. Tillykke, Mikkel. Skal vi prøve det?